Der var meget smukt i Sønderho, hvor jeg boede, selvom man kaldte stedet for verdens ende. Det var en dame med store gevanter, der fik mor overbevist om, at Sønderho var et godt sted at arbejde med depressionen, eller verdensangsten, som de var blevet enige om at kalde den. Men der gik ikke lang tid, før verdensangsten fandt ud af at tage toget fra København til Esbjerg. Og den var sådan en type gæst, der stak sin fod i døren, flyttede ind og nægtede at rejse igen. På den ene side forsøgte mor at få nogle gode daglige rutiner. På den anden side begyndte hun at gøre sig forestillinger om, at Vadehavet havde helende kræfter i sig. Nogle gange laver man om på de ting, man husker, når man ved, hvad der siden skete. Men det, der skete, var, at mor og jeg fortsatte ud af. På visse tider af døgnet er Vadehavet som et stort og gråt, vådt stykke pap, man ikke engang med blokbogstaver ville kunne nå at overskrive, selvom man havde resten af livet til det. Det vidste alle, og alligevel stod mor der og pillede med fingeren ned i det. Hun sagde, at der var et sted, hvor man gik fra den tilvirkede verden og ind i en livgivende zone. Hun havde valgt at kalde zonen for Vadehavets tomrum. Det dannede en trekant, ligesom den ved Bermuda. Et sted derinde ville alt det tillærte ved os blive taget fra os, og vi ville selv stå tydelige tilbage. Hun sagde, at Vadehavet var et sindbillede, og at hun var glad for, at jeg ville gå med hende ind i det.